Hey guys, i dag er det mandag morgen, ugens værste dag, nemlig mandag. Det er aldrig fedt. Heldigvis så har vi da den her julekalender at hygge sig på. Jeg havde egentlig også en Toms julekalender, der fik jeg lidt kris i, og jeg er helt lidt kris. Kig i. Lad os se. Nej. En lille fin nisse, mand. Eller han. Så her. Og så. Hvad er der med? Ja, det var det. Vi ses senere, guys. Hey, guys. Lige hun en update, den er 6 minutter i 11. Og dermed har vi haft løbetime i dag. Ja, det er fucking hårdt. Og det er fucking dødeligt. Og du bliver fucking træt. Så i... lige et godt råd. Lad være med at løbe. Det er alt for hårdt. Vi ses. Så har vi linjefag her om... hvad skal jeg sige? Halv times tid. 20 minutter og en halv time. Og jeg er egentlig sulten nu. Vi fik jo vegetarmad. Og ja, men jeg synes ikke rigtig, at man bliver midt af vegetarmad. Vi fik burger i dag. Det var meget lidt. Men jeg synes, der mangler lige den der bøf der. Så lige at gøre den ekstra sprød og lækker og sådan noget. Men ellers meget dejligt mad. Bare fritter og guacamole og salat og det. Så ja, det er meget lidt. Hvis man lige ser på brød, det var vigtigt at tage med. Vi ses. Hey guys, lige hurtigt en hurtig fodboldupdate. Der har været Superliga. Vejle har spillet mod AGF. Og den endte i 2-1. I Aarhusiansk favør. Det er jo dejligt. To mål af Kasper Højer. Også to målmandsdrop. Af deres målmand Vejleby. Vejle. Boldklubs målmand, ved ikke noget. Desværre så måtte Oscar Valli, ADF's målmand, udgå på grund af en skade. Og så kom Kasper Christensen, deres anden eller tredje valgs målmand, så ind og spillede resten af kampen. Heldigvis gik det dog ikke ud over i, hvad skal man sige, kampen, og i ADF de vandt 2-1. Og så må vi håbe på, at han ikke er stået mere. Og Oscar Valli. Vi ses! Og det er jo naturligvis dejligt, at ADF de vandt. Vi ses i morgen! Så er ugen, eller dagen, hvis det var gået. Ugens værste dag, det er der vist en tvivl om. Fordi det er jo selvfølgelig mandag, vi taler om. Og mandag... ja, hvad skal jeg sige, der er ingen positivt at sige om det. Et uge over AGF, de vandt 2-1, naturligvis. Men det er vist også det eneste. Så er Sten Jørgensen på det kvindelige håndboldlandshold. Så lige med støde. Det så dejligt. Det er jo altid dejligt, at den her dag, den er ved at være gået.